synes, når man ser farverne i huset her, så er det jo et farveorke, kan man godt sige, fra blå farver, gule farver, grønne farver, rosa farver, blå farver, hele vejen igen på gulvet, vægger og lofter osv. Og det er, jeg synes, en vigtig del at få den spraglighed tilbage i huset igen. Altså, da vi overtog det, der var jo stort set hvide vægge overalt. Og jeg synes, det er interessant at se, hvordan Viggo Møller Jensen han farvesætter sit hus. På det tidspunkt, hvor huset det blev bygget i 39, der har funktionalismen jo været i gang i Danmark i 10-15 år i hvert fald. Noget af det første, vi kender, det er jo vores eget hus, Edvard Heibergs eget hus, som fra 1924. Senere er der andre, der kommer til, men altså, det er jo der i 30'erne og så videre, det slår igen. Men Viggo Møller Jensen, han tager ikke det der 100% til sig. Det er ikke det, man ser i huset her. Det er ikke funktionalismen. Der er nogle enkelte ting. Stålvinduer og de her smarte med udkast af skarn og servieringklemmen ude i køkkenet osv. Men ellers er det mere den byggede tradition, der mere bedre byggeskikstilen og det gediner og det gode håndværk, som man dyrker i det her. Og så tror jeg, så kan man sige, den her farvesætning, hvorfor det? Jeg tror, han på det tidspunkt, hvor han tegner huset her, der har han jo kun været færdig i 3 år. Det her det er udtryk for en meget ung arkitekt, som bygger sit eget hus til sig selv og sin kone, og senere kommer der børn og så videre til. Sådan som han nu vil have det som kombineret bolig og tegnestue. Og det har jo hele huset har den her djærvhed, og er ikke på nogen måde prangende i arkitekturen, men lukker sig rigtig godt om de mennesker, der kommer ind i det, synes jeg. Det er små rum, det er hyggelige rum, og der sker en masse ting. Der er mange fine detaljer også på både træværk og snedkerværk, gulv og så videre. Så han var meget ops på, at håndværket det var i orden, og det var bygget rigtigt og alle de her ting. Så er han dygtig til at indrette huset og husets rum og funktionaliteterne i forhold til hinanden. Plan, snit og facade er jo meget, meget fint. Og det er jo så noget af det første, han bygger det her. Og det bliver så, det her det er jo faktisk direkte, man kan sige, forløberen til de fredede huse ude i, altså atelierhusene i Utterslev Mose. Der kan man se mange ting herfra, ikke? Og så udvikler han sig som arkitekt.